Da jeg blev spurgt, om jeg ville holde et foredrag om emnet evolution og verdensbillede, sagde jeg, ja tak, det vil jeg gerne, for det har jeg jo skrevet om i min bog, Martinus, Darwin og intelligent design. Men her kunne du høre, hvad der kom ud af foredraget. Vær så god. Ja, jeg vil gerne have lov til at byde velkommen til sæsonens anden uge, hvor temaet jo er udviklingen fra viden til mystik. Fra mystik til viden. Men der er måske nogle mennesker, der vil synes, at udviklingen går fra viden til mystik, hvis det er meningen, at man efter en materialistisk periode skal gå ind i en åndsvidenskabelig periode. Men det er altså temaet for hele ugen, og det vil så blive behandlet i løbet af 6 foredrag. Og Martinus har engang holdt et foredrag, som er blevet bragt i Kosmos, og det hedder Intuitionens epoke. Og der mener Martinus jo, at der har været en rigtig gammel epoke, som man kunne kalde for instinktets epoke. Der er jo naturmennesker, som lever i junglen eller i ørkenen, aboriginals, og der er mange historier om disse mennesker, hvor højt udviklede de er. De er fantastiske til at finde vand. De kan gå 5 kilometer og finde et vandhul, og de lever i den grad i kontakt med naturen. Og det er helt utroligt, hvad de ved om naturen. Men Martinus mener, at det er baseret på instinkt. Martinus arbejder jo med flere udviklingsepoker. Tidligere spiralkredsløb har vi haft en kosmisk bevidsthed, en guddommelig bevidsthed. Og den bliver så omsat i automatfunktion og bliver så til instinkt. Så i naturmenneskenes epoke, så lever de altså virkelig i harmoni med naturen. Og et sted siger Martinus, at på en måde har de en mere rigtig opfattelse af verden end naturvidenskaben. Naturvidenskaben mener jo blandt andet, at når man ser ud på himlen, så ser vi ud i en død verden. Men naturmenneskene, de kan jo se stjernebilleder, det er levende væsener. Der er en ånd i vandfaldet, i solen, i træet, i vinden. Og Martinus siger, kosmisk set, så er deres virkelighedsopfattelse egentlig mere rigtig end naturvidenskabsmændenes. Jeg har hæftet mig ved en lille historie. Martinus fortæller engang, at han som 10-12-årig, så kunne han godt lide at sidde på en bakke uden for barndomshjemmet i Sindal. Jeg tror, det hed Toldne Bakker. Og så kunne han sidde op på bakken, og der var jo en vældig fin udsigt. Så det var jo en stor verden, der åbnede sig. Han kunne se toget, der kørte fra Sindal til Frederikshavn, og han kunne se naturen og himlen og månen og stjernerne. Og han havde åbenbart en filosofisk åre allerede dengang. For han fortæller, så sad han der på bakken og tænkte, hvad må det hele egentlig er for noget? Hvad må det hele egentlig er for noget? Det var da egentlig et godt spørgsmål, og det sad han og funderede lidt over. Men man kan jo sige, at han fik svaret, da han fik kosmisk bevidsthed. Og hvad er det, vi ser, når vi ser solen, vi ser månen og stjernerne, vi kigger ud på nattehimlen? Hvad er det, vi ser? Og det svar fik Martinus, da han fik kosmisk bevidsthed. Og der er nogle foredrag, som vi har spillet heroppe i Klint i arbejdsugen, og der er et sted, hvor han siger med virkelig eftertryk. Det vi ser, når vi kigger ind i natten, det er, at vi ser en levende, arbejdende organisme. En levende, arbejdende organisme, siger han sådan virkelig med eftertryk. Og der kan man jo så sige, så er naturmenneskenes opfattelse af universet meget mere, eller nærmere sandheden, end naturvidenskabens opfattelse er af det. Men det er jo altså instinktbåret, det er sådan en slags automatik. Foredraget i dag, det handler jo om evolution og verdensbilledet. Og jeg har så taget lidt hul på det her med udviklingen. Og der er altså så en udvikling fra disse instinktive stadier. Hvis man spørger, hvad er forskellen på mennesker og dyr? Så tror jeg, de fleste vil svare intelligensen, ikke? Det er hjernen, vi er mere intelligente end dyrene. Dyrene handler jo automatisk, instinktivt. Og udviklingen fra dyr til menneske består jo faktisk i, at man ganske gradvist slår automatpiloten fra og begynder at tænke og handle reflekteret og fornuftigt. Så i den udvikling, vi er inde i nu, indebærer, at instinktet degenererer og intelligensen tager til, vi bliver mere bevidstgjorte i. Og det vil så sige, at efter denne instinktepoke, så går vi ind i intelligensens epoke.
Vi er i intelligensens epoke, men intelligensens epoke, det er jo også en materialistisk epoke. Og ved hjælp af intelligensen, der kan man jo undersøge tingene helt ned i de små detaljer. Og vi lever jo i dag i en meget materialistisk land, et meget materialistisk epoke. Og med intelligensen kan man undersøge de mindste detaljer. Og jeg hørte engang en, der forklarede, hvordan man skulle lave en doktorgrad. Det handler om at skrive så meget som muligt, om så lidt som muligt. Altså, så lidt som muligt. Man skal virkelig have et meget, meget lille snæver speciale. Og så gælder det om at skrive 500 sider om det her meget lille speciale. Så får man en doktorgrad. Men det er jo faktisk også på en måde det, at man taber helheden. Man taber overblikket. Man stiger sig blind på en lille detalje. Og derfor kan man jo sige, at naturvidenskaben, alle doktorer, professorer og de har jo nogle utrolig små specialer. Og derfor taber de jo så også egentlig det her helhedssyn. De taber det her med verdensbilledet. Altså nu bruger man jo også meget ordet holistisk, altså et helhedssyn. Man taber hele det store overblik. Og i den artikel der hedder Intuitionens epoke, siger Martinus, det er da også mærkeligt, at mennesken ikke har tænkt på, at ligesom der har været et mineralrige, så kommer der et planterige, og efter planteriget kommer der et dyrerige, og så kommer der et rigtigt menneskerige. At man endnu ikke har tænkt så meget på, at vi er på vej ind i en helt ny epoke. Det er altså en intuitionens epoke. Og der er jo altså den store energi, det er jo det med intuitionen. Intuitionen er ifølge Martinus også en sanseevne. Og der bliver resultaterne altså ikke baseret på fysisk sansning og intelligens, men altså derimod på en ny erkendelsesmetode, som altså Martinus kalder for intuitionen. Og der er altså så de her 3 epoker, kan man sige, 3 store epoker. Vi har instinktets. Jeg har måske også lige sprunget en epoke over. Der er der også virkelig sådan en, den hører måske også med til den instinktive epoke, kan jeg undskylde mig lidt med. Altså, det er jo selvfølgelig trosepoken, ikke? Altså før den materialistiske epoke kommer jo trosepoken. Men Martinus siger jo også, at religiøsitet, det er en følelsesinstinktkombination. En følelsesinstinktkombination. Man er så sikker på, at Gud eksisterer. Man er så sikker på, at det er sandt, det der står i Bibelen. Altså, at man har meget automatisk funktion, og man siger jo, det er sandt, fordi det står i Bibelen. Det er sandt, fordi det står i Koranen. Altså man tror altså fuldt og fast på det. Så der er man jo altså meget inde i en følelsesinstinktperiode. Og så kommer man ind i den materialistiske intelligensepoke. Men nu er vi så på vej ind i en åndelig eller en åndsvidenskabelig epoke. Når man taler om udvikling, så kommer man jo tit til at tænke på Darwin. Og min foredragstitel hedder ikke udvikling af verdensbilledet, den hedder evolution af verdensbilledet. Og så går tankerne jo til Darwin og til biologien. Men man kan sige, det naturvidenskaben handler om, det er faktisk kroppens udvikling. Altså hele darwinismen, den drejer sig faktisk om den fysiske krops udvikling. Og det Martinus udviklingslære drejer sig om, det er bevidsthedens udvikling. Så på en måde, så er de jo vidt forskellige. Og det har været taget fat på nu med instinktet epoken, følelsesepoken, intelligensepoken, intuitionsepoken. Det er jo selvfølgelig bevidsthedens udvikling, og det synes jeg jo, det er meget mere interessant end bare det her med kroppens udvikling. Martinus har skrevet en artikel i Kosmos, helt tilbage i 1933. Og der var Livets bog jo lige udkommet, så han følte, at han skulle give lidt supplerende forklaringer om sin bog. Og han ville så lave en artikelserie, som hed Fortolkning af livets bog. Og det er klart, at den første artikel, den hedder så Fortolkning af livets bog, kolon eller komma, fortalen. Og der har han skrevet en lang og en interessant artikel. Og jeg tror faktisk ikke, han kom meget længere med fortolkning af livets bog i den artikelserie. Men det er i hvert fald en meget interessant artikel. Og jeg har især hæftet mig ved det, Martinus skriver om, at vi har nogle centre i hjernen, som er forberedt for intuition. Vi har nogle centre, latente centre, nogle centre i hjernen, som ikke bruges endnu, som altså er forberedt for
en højere bevidsthed. Og i darwinismen er det jo sådan, at motoren i udviklingen er mutationer. Der sker noget tilfældigt, og så er der så, at det er de bedst egnede i kampen for tilværelsen, der overlever. Det er de to faktorer, der er motoren i udviklingen. Det er tilfældige forandringer og de bedst egnedes overlevelse. Og der sker jo så nogle fejlkopieringer med de der DNA-molekyler, og det giver jo som regel et dårligere resultat. Det er også et sted, der Martinus næsten for morsom. Han skriver, nej, det er selvfølgelig meget klogt. Men han skriver, hvis nu livet var sådan indrettet, at hver gang vi gjorde en fejltagelse, så kom der en behagelig virkning. Så ville vi jo aldrig holde op med at gøre fejltagelser. Men nu er alligevel altså en gang sådan indrettet, at når man gør en fejltagelse, så kommer der en ubehagelig virkning. Og nogle gange er den ubehagelige virkning jo også, at vi bliver syge, men så skal vi jo så lære at se sygdommen som en fordel, fordi så bliver vi jo så gjort opmærksom på, at vi har gjort noget forkert. Og så er vi altså ved det her med, at der sker en fejlkopiering, ikke? Og det er jo egentlig lidt mærkeligt, hvis en fejlkopiering af de der, at det skulle give en forbedring, at det skulle blive bedre af, at der blev gjort en fejl. Men der hører du så med til den materialistiske teori, at en gang imellem, så opstår der altså en bedre egenskab ved den her fejltagelse. Og det er så altså en god mutation eller en gunstig mutation. Men den vil kun blive videreført til næste slægtsled, hvis den giver en fordel i kampen for tilværelsen. Alle mutationer, alle fejl, som ikke giver en fordel i forhold til overlevelsen, de vil forsvinde. Men en ny arveegenskab, den vil kun gå videre, hvis den giver en overlevelsesfordel. Men så kommer man jo faktisk ind på, at så kan der jo faktisk ikke være, som Martinus siger, at der er centre, der er forberedt for kosmisk bevidsthed. For det vil jo betyde, at vi har allerede fået lavet nogle hjerneafdelinger, som er konstrueret til at give en fordel i fremtiden, men ikke nu. Og hvis det er sådan, så må der jo have været en tanke bag ved det. Så må der jo have været et intelligent design. Så må det jo være en planlægning, som allerede har forberedt vores hjerne for højere udviklingstrin. Derfor synes jeg også, det er nogle meget interessante stykker, han skriver der, at Martinus mener, at vores hjerne er forberedt for højere udviklingstrin. Jeg har skrevet en bog, der hedder Martinus, Darwin og intelligent design. Og der er jo så ligesom to fløje, at der er en sådan lidt mere religiøs fløj. De mener jo altså, at det er en guddommelig skabelse, der ligger bag det. Altså at der ligger en bevidsthed bag organismens skabelse. Og de andre darwinisterne mener, at det er en gradvis udvikling. Og noget de meget toppes om, det er jo det, at Darwin går i den grad ind for en gradvis udvikling. Der findes selvfølgelig to fløje, men altså det helt gamle fundamentalistisk religiøse, det er, Gud har skabt mennesker og dyr, som de nu engang er. Gud har skabt en giraf, og så er den giraf, som en giraf skal være, og en elefant er som en elefant, og en bøffel som en bøffel. Vi har jo heller aldrig i et menneskes levetid set en art udvikle sig fra en anden art. Så derfor har man så troet, at en art kunne ikke udvikles til en anden art, at de er ligesom fastlåste. Men de går jo ind for, at der er en bevidsthed bag ved skabelsen. Darwin udgav sit værk om arternes oprindelse i 1859. Og der kom en stormende teologisk debat. Det var noget med, at hans bog blev udsolgt i løbet af nogle ganske få dage, og så genoptrykte man bogen, og den var væk på en uge, og man genoptrykte bogen, og den var væk på en uge. Og det gav en kolossal debat imellem teologer og religiøst interesserede og biologer, ikke? Og det er mærkeligt ved det er, den debat fortsætter. Den har kørt i 150 år. Og de er stadigvæk oppe på toppes. Hvordan kan det være? Ja, mit enkle svar det er, de må jo begge parter må have en bid af sandheden. Men de bekriger hinanden. Og dem, der går ind, nu skal jeg så lige sige, at dem, der går ind for intelligent design, de siger så, vi støtter os ikke på Bibelen mere. Nu vil vi på ren videnskabelig basis bevise, at Darwin tager fejl. I ved jo, over i USA, der har de noget, de kalder den moralske majoritet, the moral majority. Altså religiøse, konservative kræfter er sure over, at man underviser i Darwin i skolen. De vil gerne have intelligent design ind i biologitimerne. Og det gik jo til højesteret, og det blev afslået. Det er religion. Så sagde de, okay,
Nu laver vi en ny videnskabelig teori, en ny hypotese, og den hedder så intelligent design-teorien, og eftersom det er en videnskabelig teori, nu beviser vi videnskabeligt, at Darwin tager fejl. Og når vi har så har vi lov til at undervise i det i biologitimerne, fordi videnskab, det er at præsentere forskellige hypoteser, og så må de så afprøves. Men det gik også til Højesteret, at de fik ikke lov til at undervise i intelligent design, fordi at Højesteret fandt, at det var religiøst. Men det interessante er jo, at det her intelligente design, det vil jo så, om jeg så må sige, indebære, at et organ godt kunne være forberedt for højere trin. Og Martinus skriver jo meget om, hvad man sysler med i visdomsriget, i intelligensriget. Og der skriver Martinus jo også, at man arbejder med design. Vi mennesker, vi kommer også til den åndelige verden imellem to fysiske liv. Og der siger han, der kan vi godt få lov til at arbejde med design. Det bruger man jo meget i forbindelse med design af smykker, design af klæder, design af hatte. Og det kan vi godt mellem to fysiske liv, hvis vi er interesseret i, få lov til at beskæftige med sådan noget design. Men de, der bor permanent i visdomsriget, de beskæftiger sig med design af et højere. Og de designer simpelthen nye kroppe, nye organismer, nye organsystemer, nye cellesystemer. Så set ud fra Martinus kosmologi, så kan man sige, at Darwin har et fragment af sandheden, og dem med intelligent design har et fragment af sandheden. Derfor kan de blive ved med at toppes, fordi begge parter har ret. Men intelligent design går bare ud på at bevise, at Darwin har fejl. De kan ikke gå med til en gradvis udvikling. Men det er jo kernen i Martinus udviklingslære. Det er gradvis udvikling. Så på den måde, der er Martinus absolut ikke i strid med darwinismen. De går begge to helt klart ind for en gradvis udvikling. Og Martinus udviklingslære er jo meget enkel. Hver gang vi har gjort en erfaring, så har vi udviklet os. Hver gang vi har gjort en oplevelse, har vi udviklet os. Hver gang vi har trænet og øvet, så har vi udviklet os. Og der er jo et gammelt ord, der hedder øvelse gør mester. Og det siger Martinus, det er en kosmisk sandhed. Det er der virkelig en gradvis udvikling, men det er jo så positivt. Enhver oplevelse spiller en rolle i udviklingen. I darwinismen så har man fundet ud af, at for hver cirka 5.000 år, så opstår der en mutation, som giver os en større hjerne. Nå, hvad nu hvis vi gerne vil blive mere intellektuelle? Så må vi jo sidde ned og trille tommeltotter og vente 5.000 år på, at der opstår en ny mutation, der giver en større hjerne. Og det vi så har oplevet i mellemtiden, det er jo stort set spildt, fordi det, der bringer os frem, det er mutationen. Så det er selvfølgelig sådan lidt meningsløst. Og det bliver jo også sådan, hvis man tror på et liv, så er livet jo uretfærdigt. Det er så uretfærdigt, nogen bliver født syge, og nogen bliver født raske. Det er også ulogisk. Det hele bliver styret af tilfældigheder. Så hvis man går ind for en etlivsteori, så mener Martinus jo, at så må det munde ud i. Man kan også sige, hvis vi kun lever én gang, så er det simpelthen videnskabeligt udtalt, så er livet uretfærdigt, og det er ulogisk, og det er ukærligt. Men det så er det interessante ved Martinus' udviklingslære, det er, at evigheden kommer ind i billedet. Og der har vi så et evighedslegeme, som overlever den fysiske kropsdød. Øvelse gør mester. Alle de evner, anlæg og talenter, og de minder og erindringer, vi måtte have, de kan lagres i evighedselementet, så de overlever den fysiske krops undergang. Og det vil så sige, ikke en eneste oplevelse er spildt i forhold til evolutionen eller udviklingen. Det er da et positivt livssyn. Altså der er ikke noget som helst, der er spildt. Men har man en etlivsteori, så er det altså, det meste af det jo spildt. Og det gør jo også det, at man har sådan set, synes jeg, to absurde teorier. Og det ene, det er, at information kan komme ud af ingenting. Når man bliver født, så har man altså 23 kromosomer fra faren og 23 kromosomer fra moren, så at hvert menneske har 23 kromosompar. Der er en vanvittig stor informationsmængde i bare sådan en cellekerne. Vi ved jo også, at man kan tage en celle ud af et fåreyver eller koyver, og ved kloning, så kan man lave en hel ko eller et helt får, bare ud fra en eneste celle. Den information i den ene celle, den ved, hvordan leveren skal arbejde, hvordan lyren skal arbejde, hvordan man skal gå, og hvilke hormoner der skal laves. Og det er en ufattelig mængde information. Men hvor er det nu lige, den er kommet fra, den mængde information? Den er opstået ved tilfældige mutationer, som så har givet fordel i overlevelsen.
Det er lidt absurd. Nå, men så går man så i skole, og man læser sine lektier, og man går på arbejde, og hvis man er en god og en dydig borger, så møder man op på arbejde, og man dygtiggør sig, og man uddanner sig, og man bliver bedre og bedre. Og det kan være, at man der bliver geni i at spille musik, eller genial skakspiller, eller matematiker, eller selvfølgelig kan man godt dele lidt ud af sin glimrende begavelse til andre folk, men stort set, så tager man jo alle sine oplevelser med sig i graven, ikke? Det er da også en absurd teori. Man går hele livet, træner og øver og husker og samler ind, ikke? Og bortset fra det, man lige kan forklare andre, så går det hele tabt. Det er da 2 absurde teorier. For det første, information opstår ud af den blå luft. Og når man dør, så forsvinder informationen ud i den blå luft. Jamen så er det da lidt fristende at koble den blå luft sammen der. Sådan så altså, at al den information, man har samlet i løbet af livet, den forsvinder ikke, men den bliver lagret i et evighedslegeme i form af talentkerner og kan så altså gå videre. Så ja, Darwin har ret. Der er en gradvis udvikling. Intelligent design, ja, der er en skabende bevidsthed bag ved udviklingen. Og det synes jeg også er interessant. Ellers kan det vel ikke lade sig gøre at blive ved med at diskutere en ting i 150 år, hvis den ene har totalt forkert, og den anden har ret. Så det er jo sådan. Nå, men det var en lidt større parentes, fordi vi var jo i gang med den her artikel, Fortolkning af livets bog, fortalen. Og det var de her hjernecentre, som var forberedte for højere udviklingstrin. Og hvis I ikke har Kosmos fra 1933, så kan jeg fortælle, at artiklen står i artikelsamling nummer 1. Der er det artikel nummer 7. Og der er sådan et stykke 12, 13, 14, hvor Martinus går ind på de her hjernecentre, der er forberedt for højere udviklingstrin. Og der siger Martinus, at hjernen er jo nærmest ligesom et radioapparat. Og den kan så modtage. I gamle dage var der i hvert fald sådan ved radioen, at man modtog på 3 forskellige bølgelængder. Der var langbølge, og mellembølge og kortbølge. Det vil altså sige, at der findes altså elektromagnetiske bølger af forskellige bølgelængder. Og så siger Martinus også, jamen hjernen og tænkningen, det er jo også elektricitet. Så det er altså også forskellige bølgelængder. Og Martinus skriver, at dyrene, de er jo mere primitivt udviklede. Så deres hjerner er kun modtaget for lange bølgelængder. Men efterhånden, som man udvikler sig mere og mere, bliver man gradvist modtagelig for kortere bølgelængder. Og der skriver han så, at der er altså nogle centre i hjernen, som endnu ikke er taget i brug. Og hvis nu vi forestiller os, at vi kommer ind i den religiøse periode, hvor man har en evne til at tro blindt, så går man i kirke, og der bliver prædiket og prædiket og prædiket. Og så siger Martinus, at hele den her prædiken, hver gang det bliver prædiket for en, så er det faktisk et bombardement af hjernen. Og dette bombardement af disse hjerneceller gør jo, at de efterhånden bliver vagt op, eller man kan sige, at de bliver efterhånden omdannet, så de bliver modtagelige for kortere bølgelængder. Og i den artikel er det interessant, at Martinus skriver om det her, der hedder omvendelse. Og det var jo også det er vel også stadigvæk almindeligt med de her pinsemøder, hvor folk de går til det der tit her om sommeren, der er prædiken i telten, og de prøver på at omvende folk, ikke? Og der er nogen, de går helt euforisk ud fra, jeg har mødt Jesus, jeg er blevet omvendt, jeg tror på Jesus, jeg har mødt Jesus. Og de er så jublende glade og lykkelige. Og ifølge Martinus, så er der altså ikke noget fup. Det er altså faktisk fordi, at de er begyndt at tage nogle nye hjernecentre i besiddelse. Og netop så når, at de har fået de der nye hjerneceller aktiveret, jamen så fremtræder de lidt anderledes. Og Martinus skriver jo også, at det højeste tankeklima, det er jo den hellige ånd. Det er også elektricitet, ikke sandt? På en måde kan man sige, at den der frelse, altså der er nogen, de siger, jeg er frelst, jeg har mødt Jesus, jeg er blevet omvendt. Men det betyder bare, at den længere tids bombardement af tankebølger, som er lidt højere, har gjort, at nu har de taget et nyt parti af hjernen i gang. Og det er, jeg ved godt, det kan godt misforstå, men det er på en måde et lidt tidligt kosmisk glimt, eller et for tidligt kosmisk glimt, fordi de får faktisk
en intuitiv oplevelse af, at Gud eksisterer. De får altså en oplevelse af den hellige ånd, og derfor er det altså ikke tilfældigt, at de kan komme ud fra de her kirkemøder og teltmøder, og de er tindrende lykkelige og glade. De er blevet omvendte, de har mødt Jesus. Der ligger altså noget reelt i det. Og det der med omvendelse, det har Martinus også skrevet om i Livets bog, bind 1. I kender godt symbol nummer 5, det er menneskehedens modtagelighed for den nye verdensimpuls. Der er en ligevægtskategori og en følelseskategori og en intelligenskategori. Og der skriver han så også om en gruppe af mennesker, der er modtagelige for den nye verdensimpuls, og dem, der er modtagelige for den gamle verdensimpuls. Og der i den gamle verdensimpuls, der er der så nogen, de kan stadigvæk godt blive frelste og blive omvendt. Og det skriver han om i stykke 140, så der er altså noget reelt i det. Men når vi så begynder at læse Martinus' analyser, så bliver det jo et bombardement af nogle andre hjerneceller, ikke sandt? Og netop fordi, at Martinus har skrevet også på basis af sin intelligens, så bliver det nogle nye centre. Og jo mere man studerer Martinus' analyser, jo mere bliver de her hjerneceller, enten kan man sige, at de bliver opvagt eller vækket, de bliver vækket, eller så kan man faktisk sige, at de bliver omformet, altså de bliver udsat for et bombardement, hvis man bliver ved. Der var jo en gang, Martinus sagde, han synes, det kunne da være en god skik, eller en god, at læse lidt i Livets bog hver dag. Og hvis man gør det, så vil jeg også kalde det for bodybuilding af intuitionslegemet. I dag er det mere moderne at gå i fitnesscenter og løfte skråt og løfte jern, og så det er jo bodybuilding for det fysiske legeme. Men hvis man læste lidt i Martinus' bøger hver dag, så ville det faktisk være bodybuilding for intuitionslegemet. Eller hvis man læste lidt hver dag, så fik man lige sådan en daglig dosis af bombardement af bølger med en kortere bølgelængde. Og det vil så efterhånden vække intuitionen. Og titlen, det var jo ikke fra viden til mystik, har jeg hørt. Det er fra mystik til viden. Og når man læser forskellige menneskers introduktioner og beskrivelser af Martinus, så er det tit, at man ved Martinus skriver, den danske mystiker Martinus. Og så når du siger, hold nu op altså. Martinus, det er så krystalklart, og det er så fornuftigt, og det er så logisk. Hvorfor skal man så kalde ham for en mystiker? Men ikke fordi jeg har studeret filosofi, men så vidt jeg ikke har forstået, så er det jo altså et filosofisk udtryk. Altså, filosofer har jo sådan et fagsprog. Og det går jo så ud på, at når man kommer til erkendelse af intuitiv vej, så ser det jo lidt mystisk ud, at man kan få erkendelser af intuitiv vej. Så derfor kalder de det så for mystik. Og jeg ved, der er en kategori, der hedder kristne mystikere. Men det betyder egentlig, at det er kristne mennesker, som har haft noget intuition og har fået en erkendelse af intuitiv vej. For, jeg ved ikke, om det var 10-15 år siden, var jeg på en udstilling inde i Rundetårn der ved Trinitatiskirken. Og det var Hildegard af Bingen. Og hun levede jo, var det 1200-tallet, 800-900 år siden. Og det er helt klart, at hun har været intuitiv. Hun har skrevet kloge ting og lavet fine tegninger og malerier. Og der er også en, der bliver kaldt Meister Eckhart og Jakob af Bøhme og Swedenborg. Og jeg har ikke studeret det, men der er sådan en hel, hvis man studerer teologi, vil man støde på en hel stribe af disse såkaldte kristne mystikere, ikke? De har så ikke haft fuld kosmiske bevidsthed. Måske har de haft noget, der minder om kosmiske glimt, eller de har været noget intuitive. Jeg er også lidt på gryngende grund, men jeg mener inden for islam, der er der også nogen, der er intuitive. De kaldes sufierne, altså at de er også kommet til erkendelse af intuitiv vej. De gamle grækere med Platon og Sokrates og så videre, de var jo også noget intuitive. Jeg kender ikke så meget til det, men det er jo klart, at i Indien og Tibet og Japan, Lao Tse og Konfucius og så videre, der er mange i historiens forløb, som altså har haft været så langt fremme, at de har fået en vis intuitiv erkendelse, ikke? Så det er altså sådan set fagfilosofisk, så er det ok at kalde Martinus for en mystiker, fordi at man kan sige, at han er så fortsættelsen af traditionen med de kristne mystikere. Men Martinus har jo ikke bare haft kosmiske glimt, han har jo en fuldt udviklet kosmisk bevidsthed, som satte ham i stand til at lave det der verdensbillede. Og Martinus, han havde jo den arbejdsmetode, kan man sige, at han oplevede den hele og fulde sandhed ved at få kosmisk bevidsthed.
den naturvidenskabelige arbejdsmetode, det er, at man opstiller en idé eller en hypotese, så laver man nogle eksperimenter, som så enten kan bekræfte eller afkræfte hypotesen, og så gnaver man sig ganske langsomt frem. Man gnaver sig fremad, og det, man stabler resultater oven på resultater. Men Martinus, han har snydt. Han starter med at kigge i faselisten. Naturvidenskaben, de må lave alle udregningerne og alle eksperimenterne, og så det sidst, så når de til facit. Da jeg gik i skole, der måtte vi elever i hvert fald ikke kigge i faselisten. Jeg gik på sådan en privatskole, hvor vi skulle købe vores lærebøger i et antikvariat. Og nogle gange så kom vi over en faseliste, som ellers kun lærerne havde. Så det var jo dejligt, så slap man for at lave sine regnestykker. Nej, men så lærte man ikke så meget. Og Martinus har i øvrigt omtalt intuition som automatiseret analyseringsevne. Automatiseret analyseringsevne. Så når man får de her højere åndelige gaver, hvor man kan se facit med det samme, så skyldes det egentlig, at man har lavet udregningerne så mange gange, det kommer med det samme. Hvis jeg siger 2 plus 2 til jer, så siger I 4. Hvis jeg siger 5 plus 3, så siger I 8. Men hvor mange regner det egentlig ud? Hvor mange sidder og tæller på fingrene? Det går helt automatisk, ikke? Så man får selvfølgelig ikke denne åndelige gave, intuitionen, som at den bare kommer eller at den kommer ud af den blå luft. Man har selv arbejdet sig op til at få denne automatiske analyseringsevne. Martinus fortalte engang, at i løbet af de første 3 år, efter han havde fået sin store bevidsthedsudvidelse, det var, at han har fået fuldt overblik over verdensbilledet. Fra 1921 til 24. Han har fået det fulde overblik over verdensbilledet. Og det, hans arbejde bestod i, det var så at udbrede dette kendskab for masserne. I stykke 7 og 8 i Livets bog skriver Martinus, at han har oplevet den absolute sandhed. Han har oplevet den evige sandhed, og han følte, at det var en pligt for ham at bringe denne viden ud til menneskene. Og det vil jo være til stor hjælp for menneskene. Og i stykke 8 går han ind på, at han har tegnet symboler for at lette studiet af den evige sandhed, af den absolute sandhed. Og han skriver noget meget klart der, at formålet med hans analyser er at bidrage til skabelsen af den varige fred på jorden. I geografien har man landkort. Skal vi lære om Afrika og ikke kan tage til Afrika, så er det jo dejligt, at vi kan have et atlas. Så er bjergene farvet af brun, og det lavlandet, det frugtbare grønt, og søerne og floderne blå, og så kan vi lære lidt om det. Det er dog en slags realistisk gengivelse af Afrika. Det vil se nogenlunde sådan ud op fra en satellit. Men Martinus har så syntes, eller har følt, at hans symboler, de vil komme til at spille en lige så stor rolle for kosmologien og verdensbilledet, som landkortene gør for geografien, ikke sandt? Men det har jo virkelig et globalt sigte. Og det Martinus så har gjort, det er, at han har gjort den evige sandhed, som han har oplevet intuitivt, tilgængelig for almindelig jordmenneskelig intelligens. Altså, Martinus har kigget i faselisten, og han har direkte kunnet opleve, sådan er det. Det er sandhed. Men så skal han servere det for mennesker, som er meget materialistisk indstillet og meget logisk indstillet. Hvis Martinus sagde, det er sådan og sådan, og det er sådan og sådan, og det er sådan og sådan, så kan man sige, tro det eller lad være. Og det er jo så den gamle verdensimpuls med, at man tror blindt. Man tror blindt på, det er rigtigt det Mohammed sagde, det er rigtigt det Buddha sagde, det er rigtigt det Jesus sagde. Og så følger man jo mesteren næsten som en flok får. Men Martinus siger, at menneskehedens udvikling de næste 3.000 år frem består i, at vi skal frigøre os af trosætninger og dogmer, og vi skal blive selvstændigt tænkende væsener. Vi skal selv kunne forstå livsmysteriet. Så vil det jo være en fejltagelse, hvis Martinus blot påstod, at det her er sandheden. Jeg har sådan lige en lille anekdote ved siden af. Der var en gang ved et teselskab, så var der en dame, der sagde til Martinus, hvis du kan flytte den der bordlampe med tankens kraft, så vil jeg tro på det, du skriver. Nå, jamen lad os nu sige, så har Martinus gjort det for lige at kapre en proselyt. Men det gjorde han altså ikke. Men havde han gjort det, så var det jo gammel verdensimpuls. Jesus gjorde indtryk, fordi han kunne lave mirakler, ikke? Og så siger man, at det er sandt, fordi han kan lave mirakler. Det skulle Martinus jo ud af. Og en anden lille anekdote var også, at før Martinus gik bort, så sagde de til Martinus,
nu må du love os, at du viser dig for os, ligesom Jesus viste sig for disciplene. Hej, grinede Martinus. I bliver bare forskrækkede. Men jeg har hørt, der var alligevel en lille gruppe, der samledes en dag og prøvede at koncentrere sig på, nå Martinus, nu skulle du komme tilbage. Men han kom ikke. Altså han materialiserede sig ikke. Og så har jeg bagefter tænkt på, hvad nu hvis han havde materialiseret sig? Jamen så har han jo næsten saboteret sin egen mission. Fordi så vil folk sige, ja, men altså Martinus, han kunne materialisere sig ligesom Jesus. Så derfor er det rigtigt, det han skriver, ikke? Så Martinus, han skulle forklare sandheden på en måde, så man kunne få fat på sandheden med intelligens. Uden selv at have intuition, eller man har måske lidt mikrointuition, det fordres nok. Men det er, hvordan kan man få greb på den evige, absolute sandhed, som er oplevet intuitivt. Hvordan kan man få greb om det med intelligens? Og der skriver Martinus så, at det at skrive kosmiske analyser, det er altså det samme som at gøre disse kosmiske sandheder tilgængelige for almindelig jordmenneskelig intelligens. Så det har så været hans analysearbejde. Martinus kunne altså opleve hele verdensbilledet i løbet af de der 3 år. Og de første 7 år op til 1928, fra 21 til 28, der arbejdede han i al anonymitet. Og i 1928 begyndte han at holde foredrag i private hjem. 1930, det var første gang han holdt i en stor foredragssal. I 1932 udkom Livets bog. 1933 så udkom Kosmos, instituttets tidsskrift. Og i 1935 åbnede centret her, så der var jo godt med fart på. Og ja, det er det jo også stadigvæk, kan man sige. Nå, det var det der med verdensbilledet altså, at han havde fuldt overblik over verdensbilledet. Og så er det så, at Martinus gør gældende, at han har oplevet den evige sandhed. Hans verdensbillede var egentlig færdigt. Grundskelettet, det er skelettet, det er hele grundstrukturen. Det er altså en ting, der indbefatter det hele. Han har lavet hele verdensbilledet færdigt. Og så siger han, og så ligger denne åndsvidenskab at vente på at vokse sammen med naturvidenskaben. Martinus er kommet til sine tanker fra oven af. Det er tankeprocessen fra oven, og det skal så møde tankeprocessen fra neden, eller forskningen fra neden. Altså, når man forsker på basis af intelligens i små detaljer, så kommer man til sandheden. Jeg skal ikke latterliggøre det, man kommer vildt til sandheden fra neden af med møjsommeligt arbejde. Og så har Martinus forudset, jamen naturvidenskaben og åndsvidenskaben, de vil vokse sammen til en enhed. Men åndsvidenskaben er egentlig færdig. Den venter på, at det skal vokse op og blive forenet med åndsvidenskaben. Der var engang en mand over i Jylland, han spurgte, hvad skal vi egentlig med en verdensbillede? Hvad skal vi med en verdensbillede? Ja, hvad skal vi egentlig med et verdensbillede? Hvad skal det til for? Jamen, hvad skal vi bruge sådan et verdensbillede til? Ja, altså, det er jo dejligt, når folk kan blive inspireret af en åndsretning, af en religion eller en sekt. Det er jo dejligt, de kan finde deres inspiration der. Men nu findes der mennesker, som er så langt frem i udviklingen, de kan ikke tro mere. Der findes mange mennesker i Danmark. Det er rare mennesker, det er venlige og kærlige mennesker. Er der jordskælv der, så hjælper de, og er der hungersnød der, så giver de penge. De er meget rare og venlige og vil gerne hjælpe til. Ikke gå i kirke, og de kan ikke tro på Gud. Altså de er sådan meget, og det er jo lidt mærkeligt, for på en måde så er de jo kristne, ikke? De er meget hjælpsomme og meget venlige og kærlige, men de kan ikke have noget med det religiøse at gøre. De kan ikke blive inspireret af at gå i kirke. Og Martinus brugte det udtryk, at målgruppen for hans analyser, det var humane materialister. Og sådan privat mente Martinus, jamen de har været kristne i et tidligere liv. Det ved de bare ikke selv, men det er det, der har gjort, at de er blevet så humane og venlige og kærlige. Men de er materialister, de har fået et materialistisk syn. Og nogle gange, så taler Martinus også om, at disse materialister kan blive ulykkelige. Det er tit, man tror, at hvis man får drømmepartneren og stor bil og stor villa, og man får det hele og topjob osv., men så når man står der med det hele, så får man måske selv kræft, og partneren dør, og der kommer finanskriser, og børnene bliver prostituerede og narkomaner, og man begynder selv at drikke. Så det er alligevel mange mennesker, som har baseret deres lykke mere eller mindre på materielle ting, og så en dag, så bliver de altså ulykkelige materialister.
Nu vi er i Klint her, hvor vi skal til at starte med studiegrupper, er vi jo tit i præsentationsrunden kommet ind på, hvorfor folk er kommet her til Klint. Og jeg har lagt mærke til, at der er sådan en standardmodel, at der er mange, der siger, min ægtefælle er død. Og så begyndte jeg at tænke lidt over tilværelsen. Og derfor er jeg begyndt at læse Martinus. Eller man har fået en alvorlig sygdom, eller ens partner har fået en alvorlig sygdom, eller man er gået bankerot. Altså. Jeg har lagt mærke til det rigtig mange gange, at når der kommer problemer og besværligheder, så begynder man at søge efter mening. Det er jo klart, kommer man ud i eksistentielle problemer, så begynder man at spørge til, hvad er meningen med livet? Hvad er meningen med eksistensen? Og det er jo så det, Martinus har en forklaring på, at man kan begynde at studere. Så målgruppen for Martinus, det er jo egentlig humane materialister, men altså også ulykkelige materialister. Jeg har engang holdt et helt foredrag om, som kun handlede om, hvor er der modtagelighed for Martinus' kosmiske analyser. Og for at gøre det meget kort, så er der modtagelighed for Martinus' analyser i lande med høj skatteprocent. Jeg vil jo tro, det er fordi, det giver en stor lidelse. Men det er jo mere derfor, at i lande med en høj skatteprocent har man et højt social velfærd. Statsmagten, det er faktisk næstekærlighedens repræsentant. For statsmagten tager sig af syge og svage osv., så det er jo altså en stor hjælp. Så er der også interesse for Martinus' kosmologi i lande, hvor man ikke går i kirke. Hvis der er alt for mange, der går i kirke eller tempel, så er interessen meget lav, ikke sandt? Og interessen er høj i lande med en meget høj teknologisk udvikling, ikke? Altså man er teknisk set meget højt udviklet, hvilket har gjort, at der er en meget høj intelligensudvikling. Og så er der også stor interesse i lande, som ligger i det høje nord, fordi at der er jo koldt og mørkt og elendigt. Og det giver jo så mange problemer. Man skal overvinde mørket og kulden, og det har været en spore for udvikling. Hvis man levede på en dejlig stillehavsø og bare kunne trække frugt ned fra træerne og ikke have nogen udfordringer, så ville man ikke blive udviklet så meget. Så det er også meget interesse for det i de kolde lande. Hvis man ser på det her i Europa, så er det jo oppe i de kolde lande, der er interesse for det, ikke? Og så også meget mere i de protestantiske lande, som ligger nord for alle de katolske lande. Det var jo så Martin Luther, som lavede den her reformeret. Han hed jo Martin, ikke? Og det gør Martinus jo også. Han hed jo også Martin. Altså, det der us, det er jo bare sådan en latinsk maskulin endelse. Så det er meget sjovt, at Martin, det har jo også lidt med Mars. Altså, det er jo ildplaneten, som er en reformator, der vender om på det hele. Så det var bare lige sådan en tanke, der kom på tværs af. Det var da egentlig lidt sjovt, at Martinus er jo også en slags reformator af kristendom, faktisk ligesom som Martin Luther var. Nå, men hvor skal du nu her gå hen af? Nå jo, jeg var jo i gang med, hvor der var interesse for kosmologien, ja. Og så også der, hvor der er mange skilsmisser, hvor der er mange homoseksuelle, hvor der er mange kvindelige parlamentsmedlemmer og direktører osv. Det viser helt klart, at de steder er der altså mange. Det er højt udviklede lande, og der er interessen. Og det er jo netop fordi, at folk, som ikke stiller nogle spørgsmål, de er jo ligeglade med svarene. Man er jo først interesseret i at få et svar, når man har et spørgsmål. Og det er jo så netop, at man tilpas høj intelligensudvikling, intellektuel udvikling, så begynder man at stille spørgsmål, som man ikke kan få besvaret andre steder. Og så kommer de jo så til Martinus. Og Martinus siger, han har ikke skrevet sit værk for at lede nogen væk fra det, de er glade og inspireret for. Hvordan ser Martinus på andre religioner og åndsretninger? Han siger, det er åndelige brødre i udviklingen. Alt fører til lyset. Vi er alle sammen på vej til lyset. Så Martinus har ikke konkurrenter. Og han skriver, han har ikke skrevet det her for at lede nogen som helst væk fra det, de er inspireret af. Der findes nogle herlige passager i fortalen i stykke 16 og 17. Hvor er mennesket på sin rette plads? Det er der, men der, hvor det går strømme af lykke og glæde igennem ens organisme. Man mærker varme bølger af lykke og glæde og inspiration. Man føler trang til at være god og kærlig. Man føler den guddommelige kærlighed, og man føler inspiration og virketrang, og det er helt fantastisk at læse om de der herlige bølger, der kan gå igennem folk, når de er på det rette sted. Et hvert menneske er på det rette sted, når man føler, at man er lykkelig og glad og inspireret. Og det respekterer Martinus fuldt ud. Men der er nogle få, som ikke kan
få nogen inspiration nogen som helst andre steder. De vil have en logisk forklaring. Og så kommer vi tilbage til, hvad vi skal med det her verdensbillede. Fordi der er nogen, de har så store krav til en forklaring af livet, at man er nødt til at gribe til et helt verdensbillede. Og i den teoretiske fysik, der er man på jagt efter teorien om alting. Måske er det den her strenge teori, at man kan opstille en formel, som kan forklare alting. Man har 4 store naturkræfter, og det er de elektromagnetiske kræfter, og det er tyngdekraften, og så er det de stærke kernekræfter og de svage kernekræfter. Det er sådan de 4 store elementer i fysikken og den teoretiske fysik, og man vil have en eneste formel, der kan forklare det hele. Og den vil så være teorien om alting. Så da jeg hørte det, så tænkte jeg, nej, det er da Martinus. Det er Martinus, som har teorien om alting. Martinus arbejder med mikrokosmos og makrokosmos. Han tager alt med, helt ned i det uendelige mikrokosmos, og alt helt op i de store, uendelige makrokosmos. Har man så ikke fået det hele med? Er der mere? Og ser man på tiden, jamen så arbejder han med en evig fortid og en evig fremtid. Jamen så er man jo godt graderet, så har man det hele med. Så Martinus har alt tid og alt rum, altså han har det hele med. Og det er altså nødvendigt for at forklare meningen med livet. Og derfor har Martinus altså måttet skabe et verdensbillede. Jeg møder tit mennesker, som siger, ja, men altså Martinus og Steiner, det er det samme, og Eckhart Tolle og Martinus, det er det samme, og Deepak Chopra og Martinus, det er det samme, og en af teosofi og Martinus det samme. Og for mig at se, så skyldes det, at der er fragmenter, som er ens eller ligner hinanden. Og Martinus siger jo også, jeg har oplevet den evige sandhed, og det jeg har skrevet, det er sandt. Nå, hvordan kan man nu vide det? Hvordan kan det bevises? Ja, siger Martinus, virkeligheden er beviset på, at alt det jeg har skrevet er sandt. Altså, virkeligheden eller livet, det er det eneste, der kan bevise, at det jeg har skrevet er sandt. Jamen, hvem kan tage monopol på virkeligheden? Det er der frem for alle, så derfor kan alle der beskrive virkeligheden. Derfor vil der være mange fragmenter fra forskellige retninger, der fuldstændig stemmer med Martinus. Men Martinus gør selv gældende, at det her, det er første gang i jordklodens historie, at der er lavet et altomfattende verdensbillede. Og det er jo netop, det er et evigt uendeligt verdensbillede, og det er et evigt verdensbillede, som ikke forandrer sig. I gamle dage havde man noget med de 7 himle, og der var oldtid og middelalder og renæssance, og det kommer det ene verdensbillede efter det andet, og så kom den teoretiske fysik, og nu står vi ved et nyt paradigmeskift, og i dag holder et verdensbillede kun 100 år. Og kommer så det her med Martinus, ja, men det er jo forbi om nogle få år, så kommer der et nyt verdensbillede igen. Men så er det jo smart at lave et evigt verdensbillede. Fordi det er jo tidsløst, og de beskriver netop evigheden, og derfor kan det ikke forandres, det kan ikke forældes, fordi at det er altså evigt. Jesus, han talte sandheden ifølge Martinus, men det var ikke argumenteret, den var ikke videnskabeligt bevist. Og det er så Martinus' mission, videnskabeligt og logisk at bevise, at alt det Jesus sagde, det var sandt. Og så skulle han jo altså lave sådan en åndsvidenskab. Og den største bedrift, synes jeg næsten, i det her verdensbillede, det er, at Martinus viser meningen med mørket, meningen med lidelsen. Fordi de fleste mennesker, de tænker jo i sort-hvid. Der er noget, der er behageligt, og der er noget, der er ubehageligt. Og der er nogle venner, og der er nogle fjender. Og det er ikke bare det her liv, det er 100, det er 1000 af liv eller år, man har tænkt i baner af venner og fjender, sort og mørkt. Og i næsten alle religioner, så er der Gud og djævel. Altså der er ligesom 2 kræfter, og man kan dele det i behagelige og ubehagelige oplevelser. Men der viser Martinus altså meningen med lidelsen, meningen med smerten. Og der er jo 2 hovedårsager. For det første skal der jo være kontraster. Man kan ikke vide, at man er lykkelig, hvis man ikke har været ulykkelig. Man kan ikke sætte pris på et selskab, hvis man ikke har været alene. Vi kan ikke sætte pris på, at det er varmt, hvis det ikke har været koldt. Og kunne man tage den ene af kontrasterne væk, så vidste man det ikke. Hvordan kunne man vide, at der var noget, der hed temperatur, hvis man ikke har oplevet kulde og varme? Så man kan sige, at dette kontrastprincip, det er et stort plus for det levende væsen. For uden det var det ikke nogen livsoplevelse. Så kontrastprincippet er en kæmpe fordel. Men på den lidt kortere bane,
i vores udviklingsforløb i dette spiral, der er det altså en fordel. Fordi hver gang vi har følt smerte, så har vi fået medfølelse. Hver gang vi har lidt, får vi medlidenhed. Altså, vi bliver mere humane og kærlige. Martinus siger, smerten, lidelsen, sygdommene giver menneskene den mest guddommelige evne, de kan få. Det er humanitet og kærlighed. Alt har en mening, og alt har et formål. Og som jeg sagde i indledningen af foredraget, hvis vi kun har et liv, så er livet meningsløst. Det er absurd teater. Og de franske eksistentialister, som huserede i min gymnasietid, de har ret. Hvis vi kun lever en gang, så er det altså fuldstændig meningsløst. Og som Martinus siger, lever man på en etlivsteori, så er livet ulogisk, uretfærdigt, ukærligt. Men lige så snart man får evigheden med, så bliver det logisk, retfærdigt og kærligt. Og Martinus har brugt den vending. Ja, engang så var kristendommen jo en verdensreligion. Men når evigheden kommer ind i kristendommen, så bliver det til en videnskab. Ja, det bliver altså selve verdensvidenskaben. Og det han mener med det er jo så, at Jesus var et fuldkomment menneske. Han var modellen på det fuldkomne menneske. Han talte sandhed. Men når man får reinkarnationen og karmaen og det evige liv og spiralkredsløbet med ind, så bliver det altså fuldstændig logisk og sandt. Og efter Martinus bortgang blev der i 2004 udgivet den her bog, der hedder Den intellektualiserede kristendom. Og der behandler Martinus rigtig mange udtalelser fra Bibelen, ikke? Han går netop ind på at vise, hvor logisk alle Jesu udtalelser bliver, når reinkarnationen og karmaen kommer med ind i Bibelen. I Bibelen. Og Martinus, han blev engang spurgt, hvad er det, I laver her i Klint? Hvad er det, I beskæftiger jer med? Og så siger Martinus noget meget interessant, siger, ja, det vi arbejder med, det er jo i virkeligheden selve verdensmoralen. Altså Martinus har jo faktisk, hvad kan man sige, han er en verdenslærer, han har fået en global opgave. Og det er altså at lave verdensvidenskaben og fremstille verdensmoralen. I sin meget enkle form, der er nogen, der synes, at det er næsten lidt for kommercielt, men altså, nogle gange er det også så dejligt, det bliver klart. Og der har Martinus engang sagt, min mission er at vise, at det betaler sig at være god. I dag gør folk kun ting, det betaler sig. I dag er det klogt at investere i fast ejendom, og nu skal man ikke investere i guld, nu skal man hellere investere i aktier, og det går sådan lidt op og ned, hvad det bedst betaler sig. Det betaler sig at tage sådan en pensionsordning frem for sådan en pensionsordning. Folk, de er simpelthen så intellektuelle, logiske og fornuftige. De gør kun det, det betaler sig. Tænk, hvis man kan forklare for mennesker. Det eneste, der betaler sig, det er at hjælpe andre, det er at tjene andre. Og jeg har snart brugt den vittighed så mange gange, men jeg tager den alligevel. Hvis nu man er mange millionærer og mange milliardærer og går ind for reinkarnation, hvordan kan man så overføre sin kapital til næste liv? De usle arvinger har plyndret dødsboet, eller man har glemt sit kontonummer, når man kommer igen. Pengene er tabt. Nej, den eneste måde, man kan overføre sin kapital fra liv til liv, det er ved at give tingene væk. Man kan kun eje det, man giver, ikke? Men prøv en gang, det er jo virkelig noget, der kan forandre verden og forandre tilværelsen, hvis man kan vise, at det betaler sig at være god og kærlig. Og Martinus forklarer så, at livet underviser os. Livet opdrager os. Han siger, livets direkte tale er udtryk for 4 ting. Det sagde jeg også sidste søndag, så glemte jeg de 2 sidste, men nu har jeg jo chance for at tage revanche. Fordi jeg sagde sidste gang, livets direkte tale er udtryk for undervisning og opdragelse. Men den er også udtryk for underholdning og kærlighed, ikke? Det er da virkelig kærlighed, man kan gå ned til stranden i et prægtigt solskin, og man kan være sammen med dejlige mennesker. Livet er ikke altid så surt og så besværligt. Det er nogle gange udtryk for den rene underholdning og kærlighed. Men det er en bid af livet, som er undervisning og opdragelse. Og det er jo evolution. Det er jo udvikling. Og der er det så, at alt smerte og lidelse, det er en fordel for os selv. Alt det vi møder, det er noget, vi selv har gjort forkert i fortiden. Som jeg sagde før, det er jo godt, at vores fejltagelse ikke giver behagelig virkning. Så holdt vi aldrig op. Men når vi gør noget ubehageligt, så får det jo, når vi går en fejl, så får det en ubehagelig virkning. Og så bliver vi gjort opmærksom på det. Al
smerte, lidelse, sygdom og problemer, det er noget, der hjælper os frem i udviklingen, ikke? Og det kan kun bevises logisk med et evigt verdensbillede. Man er nødt til at have principperne, man er nødt til at have de evige principper, det evige liv. Så kan man være syg i et liv, og rask i et andet liv, og man kan være rig og fattig i et liv. Altså det hele udjævner sig jo, når man har et evigt liv, ikke? Og det er jo så for første gang, der kommer et verdensbillede, som kan vise, at alt er udtryk for kærlighed. Og Martinus har den her geniale deling. Der er noget, der er behageligt, og der er noget, der er ubehageligt. Det er behageligt, det er virkelig et gode, og det er vi meget glade for. Men viser Martinus, det ubehagelige, det er også et gode. Og så kan man så dele al livsoplevelse i, der er det behageligt gode, og det ubehageligt gode. Men det er godt alt sammen. Og der er det virkelig, vi skal til at programmere vores tænkning om. I 10.000 af år har vi tænkt i venner og fjender, og godt og ondt, og Gud og djævel, ikke? Og vi skal til at programmere os helt om. Der er ingen Gud, der er ingen djævel, der er ikke noget ondt, der er ikke noget mørkt. Der er noget, der er ubehageligt, men det er alligevel godt. Og man får en helt anderledes tankegang ved at se, at alt er så godt. Jeg skal selv i den her uge have en studiegruppe, fordybelsesgruppen, som skal læse 5. symbolbog. Og der viser Martinus, al sygdom skyldes tankefejl. Al sygdom skyldes mangel på kærlighed. Og det viser jo også, hvor vigtigt det er for positive og kærlige tanker, ikke? Og Martinus har holdt et foredrag i denne sal her, 1. juli 1962. Det var ved indvielsen af denne foredragssal. Og så kom han ind på, hvad formålet med centret var. Og han sagde, formålet med dette center er at lære menneskene at se på livet med Guds øjne. Og hvordan ser det ud med Guds øjne? Jamen det har vi jo i 1. Mosebog. Gud skabte verden på 6 dage, og hvad siger han på den 7. dag? Se, alt er så godt. Men det er altså ikke alt, der er behageligt, men altså alt er så godt. Og hvis man får et livssyn, som begynder at sige, alt er så godt, så giver det jo også de rigtige tanker, som giver den rigtige sundhed. Martinus skriver også lige et lille fyndord, som hedder, den største lægedom er sand kristendom eller næstekærlighed. Og sand kristendom, det er at vise næstekærlighed til dyr og nede i mikrokosmos. Så det kan vi jo så også prøve at arbejde lidt på her i løbet af ugen. Og det er netop at prøve at lære at se, at alt er så godt. Og Martinus siger jo så også, jamen altså, det vi beskæftiger os her, det er jo verdensmoralen. Men verdensmoralen, det er jo som kærlighed. Verdensmoralen er kærlighed. Og med sit evige verdensbillede, så viser Martinus, alt fører til lyset. Alt fører til kærligheden. Og et sted siger Martinus også, og selvom det ikke skulle være rigtigt, det jeg skriver, så gør det ikke noget. Fordi i hver eneste sætning, så opfordrer jeg til, at man skal være god og kærlig. Og det kan da ikke være forkert. Tak for i dag.